Thomas, ingen tvivl om, at det er en kæmpe kamp for hele FC Midtjylland her i morgen aften i Bratislava. Hvis du skulle fremhæve et par ting eller flere, som du vil se for dit hold, som det allervigtigste, når de går på banen i morgen, hvad vil du fremhæve? Jamen det er at spille med en ubekymrethed over selvfølgelig kampens betydning, den ved vi alle sammen, men vi skal gå ind på banen, og velvidende det er en rigtig vigtig kamp, og selvfølgelig definerende for, om du kommer med i Champions League eller det bliver Europa League, så skal man gå ind og give den alt det, den kan trække. Vi så i den første kamp, vi var gode til at lave chancer, det bliver måske en lille smule sværere i morgen, men det handler stadigvæk om, at vi skal ligge og true Bratislava, fordi så kommer vi også til at modtage forhåbentlig lidt mindre rent defensiv, og så er der jo ikke tvivl om i forhold til sidste kamp, at vi har generelt haft en god effektivitet, men det var en af dem, der manglede sidste gang, plus nu ser jeg måske lidt marginal og tre på stængerne, og en målmand, der hæver et par gode redninger op for dem. Effektiviteten bliver selvfølgelig en afgørende faktor også i morgen. Føler du, du har lært mere om Slovan i forhold til, efter du har været i kamp mod dem en gang inden i morgen? Det tror jeg, begge hold har. Både dem inde på banen og også dem, der står uden for banen. De vil selvfølgelig kigge på nogle af de ting, som generede også i den første kamp i forhold til deres offensivspillere. Vi vil selvfølgelig se på, hvordan vi kan komme til at neutralisere det. Der er heller ikke tvivl om, de har selvfølgelig også kigget på nogle af de ting, og hvor vi har gjort lidt ondt på dem. Og der vil de så måske se, om de ikke kan eliminere lidt, eller i hvert fald gøre lidt mindre tydelige, end de var i sidste kamp. Så jeg tror ikke, hold har lært noget fra første kamp, både på og uden for banen. Og så må vi jo se i morgen, hvem der kan udnytte de ting bedst i kampen. For et år siden stod vi lidt i en situation, der måske lidt minder om det, nede i Warszawa. Altså, det er lang tid siden, en helt anden hold nærmest, og så videre. Men er der noget, du alligevel føler, du kan tage med for den situation? Nej, det er det ikke. Altså, der var det jo, om vi skulle med i det europæiske gruppespil eller ej. Der er jo det ligesom definerende. Vi ved godt, det hedder Europa League, men selvfølgelig drømmer vi alle sammen om at kunne give vores egen og alle vores tilskuere og fans, give dem den fornøjelse at spille Champions League på hjemmebane og se de allerbedste hold og det ypperste, man kan nå i Europa. Sidste gang var det for tomme tribuner, der Midtjylland spillede det. De skal have lov til forhåbentlig også at opleve det og kan se det selv på nærmeste hold. Så det vil vi glæde os til, hvis det kan lade sig gøre. Men sådan fra kampen i Warszawa, det er både et lidt andet hold, og vi er et andet sted. Vi føler os klar til det, og der er selvfølgelig også nogen, der har prøvet det her før, fordi der bliver tryk på os fra de tilskuere, der selvfølgelig kommer. Vi prøver det i Ferencvaros, vi prøver det også i Warszawa sidst, så jeg synes, vi står godt rustet, og så må vi også sige, at Superligaen har jo også en del udebaner, hvor man også ved, der bliver lagt tryk på, ligesom vi også selv har et godt hjemmepublikum. Vi føler os godt forberedt og glæder os til kampen. Og det har været en hektisk periode, den her start af sæsonen med en masse Europa-kampe og Superliga-kampe. Vi er kommet rigtig, rigtig godt igennem det resultatmæssigt og spillemæssigt. Hvad har hemmeligheden været, eller har der været noget i forberedelsen, der har gjort, at vi har kunne stå så skarpt i forhold til at kunne levere begge steder? Jeg tror, at hele organisationen, hele klubben har været prøvet det før. Det tror jeg helt sikkert, det hjælper. Spillerne har en del af dem også prøvet det her program før, og så må jeg bare give kredit både til staben, men også selvfølgelig også til spillerne, at hver eneste kamp, det har været den vigtigste opgave. Det er den næste kamp, og det har vi været gode til. Vi har haft en vindervilje, der har gjort, at selv når det har set lidt svært ud, især i nogle Superliga-kampe, så har vi formået at spise os tilbage i kampene allersenest her i lørdags, hvor vi var bagud ved pausen. Så den der evne til hele tiden at kan fokusere og være endnu ud, det er helt sikkert været en af de vigtige ting. Vi har ikke brugt krudt på at snakke om alle de her kampe. Selvfølgelig tager det på ressourcer, både fysisk og mentalt, men det er en del af det, at skal spille i Midtjylland. Det skal vi være klar til år efter år, fordi det er jo det, vi har spillet hele til sidste sæson for at få lov til at stå her i dag.